Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af min Road to Glory. Så ja, jeg laver endnu en video, det er fordi jeg har fundet, jeg lavede en af de specielle, og så har jeg fået en to spillerpakke, en af dem er sjældne, og den anden er ikke, så lad os håbe, den ene bliver sjældne, lad os håbe. Okay, det bliver det, okay, come on, kan det blive noget, fransk angriber, okay, nej. De Preville er rent faktisk okay, kunne godt bruge mig rent for. Okay, jeg er i hvert fald glad for, det ham, der var den sjældne, og han er noget værd. Ja, det er rent faktisk okay. Jeg putter bare lige ud af de her to på transferlisten lige hurtigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Men lige lynhurtigt, der er noget, jeg gerne vil vise jer. Kan man måle med at flyge en drible bolden i mål? Okay. Som I kan se lige hurtigt, jeg er i gang med at bygge mig et nyt hold. Hvis I så i sidste episode, så fik jeg et Scream the Pie. Først prøvede at sælge ham, men han gik ned til 100.000, så... Og det er også du der tænkte på. Det Pie-score ser rent rigtig godt ud. Og så har jeg også købt One Towards Person Traore. Det er en, jeg altid køber, hvis jeg skal have en League 1 høj side. Altid. Så har jeg også købt Seri. Jeg har også købt Dani Alves. Og jeg har også købt Rosilund. Rosilion. Så er jeg også på vej til at købe mig nu to centerback og en målmand. Så ja. Jeg kommer straks tilbage med de tre sidste spillere af fire. Så ja, hej alle sammen. Og velkommen til den her squad battles kamp, jeg er lige blevet færdig med. Jeg vandt det der mod modstanderen 5-0, og det er stadig på vandsklasse. Som I kan se her, lad os se, hvor mange point er det, vi får nu. Vi er tæt på gullet. Oh my god, wow! 2038 point. Hvor meget er det, jeg får? Oh my god, okay, 21.000. Så vi ringer op til gullet igen. Skønt. Så ja, lad mig lige se, hvad der er, vi får her. Og så er jeg stadig to kampe tilbage. Så indtil videre vandt vi den første kamp 2-1, den anden kamp 5-0. Så nu er det videre ind til den her Spicy FC med det her hold. Det giver godt på mål. Og så også lige hurtigt dem her hold. Oh my god, for et hold det der. Det der hold ser sindssygt ud. One to watch Walker. Det giver på mål. Ja, så jeg vi ses, når jeg kommer straks tilbage med de sidste to kampe. Hej alle sammen, og velkommen til den her del her af min Road to Glory. Så ja, som I kan se lige hurtigt, jeg har tabt uheldigvis i squad battles den her mod det her hold. Jeg gik over til legendarisk. Så ja, det gik ikke særlig godt. Jeg endte med at få... Ja, det endte ikke særlig godt. Det er virkelig ikke særlig godt. Jeg blev bare så irriteret, at jeg tabte straffe, fordi jeg havde ikke fortjent til at tage straffe. Nej, men der er ikke noget, der havde fortjent. Så ja, nu skal jeg til at komme i gang med min sidste kamp her. Så jeg kommer straks på min sidste kamp. Hej sammen, så er jeg lige blevet færdig med endnu en kamp. Og igen, så jeg nok tabte jeg på straffespark. Jeg har et problem med det spil. Og det her spil er et problem med mig. Med mit lille rejse, ikke? Jeg vil lige vise jer lidt af mine højdepunkter. Prøv at se her. Det var mit mål. Nemt og sikker mål. Yep, okay, godt. Jeg har haft skud på mål hele tiden. Det viser kun deres ene chance, fordi... Ja. Der var offside. Så scorer deres Lacazette på den måde. Prøv at se her, hvad jeg gerne vil have den. Jeg vil gerne have Smalling til at reagere på den der. Nej. Lacazette var helt fri. Så sker det her. Det er nok det sjoveste også, men det har jeg også fortjent. Prøv at se der. Det synes jeg var sjovt. Ja, så begynder jeg bare at flække dem, fordi jeg skal prøve at få uregjort. Så står det 2-1, så giver jeg Salah en friløber her. Og så giver den op til 3-1. Så er det ikke skønt, det er noget, jeg godt kan bruge her. Så scorer de, prøv det der. Jeg beder om at være Smalling. For længst, til at dække dem op. Kommer ikke før det er for sent. Og så det her kommer det sjovt her. Prøv at se her. Beder om at være Smalling. Der. Hvad vil jeg gøre? Gå væk. Jeg ved ikke, om det er en glitch her i spillet, fordi jeg lægger mærke til, at det sker hele tiden. Men som I kan se, vi tager på strafspark igen. Så ja, vi tabte den der. Vi får garanteret 500 point igen. Jeg ved det bare. Okay, 808 point. Ja, der er ikke gjort nogen forskel alligevel. Så jeg kommer til at blive lige to for nu. Så ja, jeg håber, I nød det. Hej allesammen, så er jeg lige blevet færdig med min første nye set of squad battles. Som I kan se, vi vandt 10-0. Overraskende nok. Og jeg skal huske på det der point reward. Ja, vi har fortjent at vinde. Lad os lige se, hvad der er, jeg får. Oh my god, lad os se, hvad der er, jeg får. Okay, 2000 point. Vi er på vej til lead 1 lige nu. Ja, kom på at tage 200 point. Ja. Det er sindssygt, det der. Det der var på verdensklasse, det synes jeg er sindssygt. Okay, så nu er det videre til den 3, som er lidt mere svære. Så ja.
Jeg kommer straks tilbage med de tre andre. Okay, hej allesammen, som I kan se, jeg er lige blevet færdig med den her kamp her. Vi tabte du heldigvis den her kamp 4-7, lidt i tæerne med den her Aubameyang Messi og det hele. Kom on, get it, vi skal godt få den. Ja, jeg er sikker på den der. Okay, nu er jeg oppe i lige 3 nu i hvert fald. Ja, jeg kunne godt have fået lidt mere ud af det. Okay, nu er vi i lige 3 nu i hvert fald. Det er jeg lidt glad for. Fordi det betyder, at jeg får 20.800 coins, en premium jumbo guldpakke, en premium spiller guldpakke og en sjælden guldpakke. Så indtil videre, jeg er lige 3. Det vil give 7.000 ekstra point. Jeg har prøvet legendarisk, det dur ikke. Legendarisk var ikke god nok til mig, så ja, jeg kommer straks tilbage i mine sidste to kampe. Hej alle sammen, så er jeg lige blevet færdig med min tredje squad battles kamp. Som I kan se lige hurtigt, vi er lige blevet færdige. Vi vandt 3 i vores kamp, så lad os se hvad der er vi får. Og okay, 1.500. Det er godt. Så indtil videre har fået... Ja, det er okay. Ja, så lige nu mangler der en sidste kamp som pære. Så jeg er lige blevet færdig med min sidste Foot Champions kamp her, squad battles kamp, mener jeg. Så ja, som I kan se, vi vandt den kamp 505. Vi vandt 2-1 for den spiltid. Jeg ser, hvad der er, vi får. Come on. Jeg ved, hvor meget er det. Okay, 2434. Det er vel okay. Så lige nu er jeg 1-2 i lige 3. Så ja, jeg er færdig med alle de kampe. Så... næste opdatering, som skal se mig. Så ja, jeg håber, jeg nåede det. Hej alle sammen, så er jeg lige blevet færdig med endnu en kamp Squad Battles. Som I kan se, jeg ved ikke om I så det, men vi vandt den kamp 5-1 i forlængelse spilletid. Så ja, hvor mange point er det nu vi får? Jeg kørte på legendarisk, sjov nok. Lad os se, hvor meget er det jeg får. Wow! Okay, 2492 point. Ikke dårligt. Så ja, jeg kommer straks tilbage med de sidste par kampe. Hej alle sammen, så er jeg blevet færdig med den her kamp her, hvor Salah og Son har skudt et mål hver. Og så Son lavede sidst. Så der skulle... Jeg kan ikke huske, hvordan Salahs mål er. Men inden vi har fortalt, jeg viser lige det højdepunkterne. Som I kan se, den første var der skudt for dem, var Nain Golan. Med et dårligt forsvarsspil for mig, jeg indrømmer det. I kan mere velkommen til at se min gameplay også. Så det var sådan, de scorede. Så tog det mig hele det... Ja, noget tid før jeg scorede. Jeg må indrømme, jeg havde meget få chancer, men så det var det, jeg gjorde med Son. Det er det, jeg elsker ved Son. Han kan på stedet selv skyde over næsten overalt. Så scorer jeg med Son der til 1-1. Og så scorer jeg Salah i den 87'erne. Og er det rigtigt, det var Salahs mål her. Lad mig lige se Sons mål. Og er det rigtigt, fordi han gjorde det helt selv. Så ja, det var mit hold. Så lad mig lige vise også lige lidt det der... Score Battle Rewards. Eller... Point. Okay, 1383. Okay, det var den første. Så jeg kommer straks bag mit sidste par. Styks. Okay, så jeg fandt ud af, at jeg har nogle to daglige mål. Lad os se kontrakt til kontrakt. Hvad får jeg her? En gave sølvpakke. Lad os se, hvad der er, jeg får her. En special. Lad os se, hvad der er, vi får her. Hvorfor er det stille noget tid? Okay, jeg troede... måske kan vi godt få en playmuff-spiller. Hvis han spiller League 2, kan der godt være noget her. Nej, han spiller en tyrkisk liga. Kan muligvis godt bruges til måske en SBC her. Og de to bliver kvik solgt. Okay, det var den første. Lad os se, hvad får vi så her i spilløs? Okay, 350 coins. Så ja, det er det, jeg bare gerne lidt vil vise jer. Hej allesammen, så er jeg lige blevet færdig med endnu en SBC, endnu en squad battles kamp. Vi vandt den kamp 4-2. Jeg viser lige hurtigt målene, for jeg stod der og tænkte, det var lidt bedre, hvis jeg viser målene. Her ser vi computers mål fra starten, hvor jeg var lidt irriteret. Det var et fantastisk mål, jeg må indrømme. Så 8 minutter senere scorer jeg med Morata. Prøv at se der. Fantastisk spil, Morata. Jeg ser allerede nu, Morata er en fantastisk angriber. Så scorer de 2 minutter senere på lidt irriterende måde. Jeg må indrømme, jeg kan ikke lide det. Det var en smoothing, jeg synes. Jeg blev lidt i 2 år. Så scorer jeg igen med Son. Jeg ser allerede nu, Son er nok en af de mest OP kort i spillet igen. Tag lige det der fake shot der, og så lige der. Low driven. Så scorer jeg igen med Son til 3-2. Det der elsker jeg. Prøv at se der. Vi er næsten over hjørnet. Og så til sidst har vi Salah her i den 89. minut, hvor jeg lægger en god 1-2 med Morata.
Og så Sander tager sin tid, og så scorer jeg til 4-2. Så ja, lige nu vandt jeg 4-2. Så lad os se, hvad der er, I får her. Vi får... Oh, 1700. Okay, ikke dårligt. Måske kan vi stadig nå op til lidt, så jeg kommer straks bag med de sidste kampe. Så jeg lige blev færdig med en scoret ballskamp, som I kan se. To, som fik kampen spiller, to mål. To mål af Salah, to mål af Yssel, en af Morato, en af Patrick. Jeg sidst har lavet tre Morato. Wow, to af sådan en par Koyoko i Yssel. Så ja, jeg vil lige det vise, at vi fik 681 coins. Så viser jeg lige hurtigt, at vi vandt 8-3. Så vi starter med første mål her. Salah får den her. Der sætter lige de der to spillere af, og så bliver sendt ind. Så det mål var jeg meget glad for, så scorer jeg igen. Okay, de viser jo, var det ikke deres mål, modstanders mål. Okay, men der kom jeg for en 2-1. Og her kom jeg for en 3-1, tror jeg. Her kom jeg for en 3, tror jeg. 4, 5, 6, 7. Nej, det der, jeg var for en 4-1. Så vi ser, ja, så ser vi lige Salahs mål igen her, for en 4-1. Og så vil jeg lige være uselvisk og tage til sådan til Salah der. Så scorer jeg med Yssel her i 56 minut. Hvor jeg spiller om der til Yssel. Og så lige der. Og så scorer jeg lige i 66 minut med et lidt godt mål det der. Vi var foran 6-1. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne vise alle målene. Prøv det der. Okay, det var et godt mål af Pedro. Så scorer jeg igen i det 80. minut her med Yssel. Hvor jeg tager imod den der. Og så Yssel der. Og så scorer jeg i det 89. minut med sådan igen. Lægger den perfekt der, og så får sådan gør det, hvad han er bedst til. Så ja, som I kan se, lige nu kører det fantastisk for mig. 20 skud, 5 skud på mål, ja. Lad os se, hvor mange... Åh, det må være minimum... Åh, 1868, er det nok? Åh, man, så mangler jeg nogle ekstra 4000 point. Jeg kunne godt nå i lige 3. Men ja, jeg håber, I nød den her del her. Hej sammen, og så vil jeg vil lige vise jer mine rewards, og min jeg nåede gulet. Okay, igen sender lige det, men jeg nåede gulet, så jeg får 12.400 coins. Jeg vil lige vise jer, hvilke spiller der jeg købte os. Men først, lad os lige se pakkerne. Lad os håbe, vi får noget godt. Vi har allerede fået os én screen pakke. Vi får en Team of the Week legespiller. Så lad os se, hvad får vi her. Vi får 15. Det er 25k. Det er også et 15k pak. Okay, de her to er almindelige 15k. Og så det er også 15. Lad os starte med dig. Lad os starte med dig, Thomas Møller. Lad os se, hvis du giver noget packlock. Nej, det gør du ikke. Du giver i hvert fald ikke noget borderpack. Morocco, centerback. Savic. Okay, 82 rated Savic. Han må garanteret gå for et eller andet. Lad os se. Får vi en anden? Nej. Vent, Valencia. Kunne du få noget lige nu? Hvis han går for noget, kan jeg lige sælge ham. Det gør han ikke mere. Lad mig lige sætte det hele her på transferlisten. For det muligvis skal godt bruge dem på en SBC eller sælge dem. Og så sælger jeg lige... jeg beholder den Monaco trøje. For den synes jeg ser ret godt ud. Ja, jeg beholder den. Ja, så med resten af tingene. For nu i hvert fald. Det var den første 15k pakke. Lad os se, hvad får vi så nu i stedet for Møller. Ja, lad os tage Ronaldo. Lad os tage en med Ronaldo. Lad os se, hvad der er, vi får her. Come on. Vores anden 15k pakke. Okay, det lyser stadig ikke. Okay, come on. Portugal. Vesterkant. Okay, Bruma. Igen, det ville ikke være dårligt, hvis jeg ikke havde, hvis jeg havde et bundesliga-hold. Men nu har jeg kun ét hold, så... Lige nu ved jeg ikke, hvem der er hvad. Så lige nu på det, de to er på transferlisten, men ved aldrig. Og resten sender jeg til klubben. Okay. Jeg kan lige så godt åbne min legespillerpakke. Lad os se, hvad der er, vi får her en spiller i ugens hold. Vi kan få mange gode, men vi kan også få mange dårlige. Oh my god, det lyser. Vores første en form workout. Okay, nej. Okay, ja, det er en dårlig en. Ja, det er en af de dårlige. Ja, nej, jeg gider ikke engang se ham, fordi det var så dårlig en inform, det der. Det var nok en af de værste, jeg kunne få. Okay, come on. De sidste pakker her. Come on, EA. Giv os nu noget godt. For at score Battle Rewards. Come on. Dammit, det lyder stadig ikke noget. Okay. Frankrig. Jeg håber lige. Nej. Jørgen Rukke, nej. Der kan ikke være noget andet her.
Jo, der var Lasenko, men... Ja, det er ikke ligefrem det bedste, jeg får her. Men det er heller ikke ligefrem det værste. Okay, jeg vil åbne min 25k-pakke, og så ender jeg det hele med en 15k-pakke. Come on, EA. Come on. Giv os nu noget godt. Bare et eller andet. Jamen, du lyser heller ikke. Wow, vi har ikke fået en eneste lys i en border pack endnu. Vi har ikke fået en eneste. Krask. Ja, det er ikke noget godt. Ja, mit truklu er ikke særlig godt. Personligt. Måske ikke overbruge dem til at lave noget specielt eller noget. Ja. Jeg ved godt, du går på transferlisten for nu. Okay. Come on, EA. Den sidste pakke. En 15k-pakke. Come on. Giv os nu noget godt her, den sidste pakke. Come on, EA. Nej, du lyser ikke. Okay. Wow, det ender det hele med non-rare. Og oh, Lovren sjov nok, som Tottenham tabte så meget til Liverpool. Ja, det var en forfærdelig pakke, det her. Det der var nok den værste af alt det her, fordi det der var, jeg fik ikke engang en RAM med mig. Ja. Yeah. Okay, jeg kommer straks tilbage, for jeg vil gerne lave en SPC, så jeg kommer straks tilbage. Okay, så jeg er lige blevet færdig med en guld opgraderingspakke, for jeg var bare ikke så klar over det pakke, jeg fik. Min reward, så jeg vil lige lave en guld trospillerpakke, så kommer den i af. For guds skyld, bare giv os et eller andet godt. Bare et eller andet, vi godt kan bruge. Yes, det lyser, come on! Hvad bliver det? Og det bliver ikke en scream, okay. Hvad bliver det? Brasil. En creeper. Okay, jeg var lige ved at blive glad for et øjeblik, men... Okay, vi fik en border pack. Det er jeg ret glad for rent faktisk. Og Claudio Bravo. Bare sådan, jeg ikke rigtig har brug for ham. Så ja, jeg håber, I nede i den her video. Hvis du lever like, og så subscribe til kanalen her, og så må jeg fortsætte en rigtig god dag. Hej alle sammen, inden jeg lige hurtigt... Ja, jeg vil lige vise, at jeg lige blevet færdig med at lave Edderkoppens spindvæv, så vi får en 15k-pak. Så kommer han i ja, giv os nu noget godt. Jeg valgte at lave det en til, fordi hvorfor ikke? Men kommer han i ja, giv os nu et eller andet godt ud over det Jonas-pak der. Come on. Jamen, du lyser ikke. Okay, så bliver det ikke noget godt. Jeg har regnet ud, det bliver ikke noget godt. Savic igen. Yep. Savic igen, så det betyder, at jeg kan sælge ham igen nu. Og oh, Botland, okay. Botland er i hvert fald interessant. Det ved man om det her kommer til at gå for noget, det her. Nej, han går ikke for noget. Lad os se, hvis D2 bliver kviksolgt hurtigt, og E4 bliver også kviksolgt. Ja, det var ikke lige for ham. Det er værd, at der koster mig lidt coins, men det er også fordi, jeg har... Ja. Jeg putter jeg to på transferlisten, og så... Come on. Nå, rent faktisk er 3. Så jeg laver endnu en tospillerpakke, så jeg kommer straks tilbage med den sidste tospillerpakke. Så jeg lige bliver færdig med en, den sidste tospillerpakke, for at rulle det, bliver den sidste tospillerpakke for nu. Bare fordi jeg står lidt og tænker med alle de screencourt her nu, kan jeg muligvis godt pakke en. Så jeg sidste gang fik en borderpakke, som var Jonas i. Kan vi forhåbentlig få en til? Det kan vi ikke. Okay. Come on, giv os nu noget godt. Nej. Ja, yeah, nej. Det må jeg. Okay, der blev FIFA. Som var en af dem, jeg opdagede først slutningen af FIFA. Og Bernard. Jeg ved ikke lige, hvorfor det ikke giver ud, men... Altså, det giver okay. Ja, det var ikke lige, hvorfor den bedste pakke.